ikke så stor yet. Move your ass. Siger den. Skal den et eller andet gøre det for? Det er lige langt forbi den. Kom nu, tak. Det er skidt, fordi den er sådan lidt halvfarlig. Så det vil kunne løbe den for døven. Måske jeg skal bruge den til det. Hans pokler er også blevet glade. Det er der ikke engang af en her. Det er kun store kasser, der er derinde. Hvad er det, den har på? Ej, det er fordi, den har sår dernede. Jeg skal se, at jeg har medicin. Jeg kan have skridt, at jeg er den anden er den ikke sådan særlig venlig. Det tror jeg, han er. Jeg tror, det er det. Han vil have sko. Jeg har nogle sår, han er oppe ved hende. Det er blevet stort, men jeg har spist dit hår. Jamen altså, jeg forstår ikke, at du glemmer mig lidt. Hvad lige den der? Den anden står sådan, ja, ja, kom. Kom. Og den er den så bare. Jamen. Film mig af. Jeg kan godt prøve. Kom ud, hold den her.